Husk at se med i næste uge, når jeg har Markus med mig i studiet. Markus og jeg skal tale om transseksuelle. Er det ikke rigtigt, Markus? Ja, det er det. Det bliver rigtig, rigtig sjovt. Vi ses i næste uge. Og tak til alle jer, der allerede støtter os. Og har du lyst til at støtte os, kan du gøre det ved at gå ind på vores hjemmeside og se, hvordan.